Sidste gang i lærertimet. Parsimonien var på høj plan, da Ane og Pernille lige pludselig stod over for hinanden. Velkommen til aftenens parsimoni. Ane, vil du være sød og stille dig hen bag din ønskede partner? Signe, vil du være sød og stille dig hen bag din ønskede partner? Malene, vil du være sød og stille dig hen bag din ønskede partner? Status er nu, at alle drenge har en pige bag sig. Pernille, vil du være sød og stille dig hen bag din ønskede partner? Morten, du har lige nu to piger bag dig. Hvordan har du det med det? Okay, så det vil sige, at hvis jeg tager Pernille, så ryger Ane ud. Og omvendt, hvis jeg tager Ane, ryger Pernille ud. Korrekt, Morten. Aha. Yikes. Personen, jeg vælger, det er... Jeg er slet ikke i tvivl. Det er udelukkende af matematiske årsager. Derfor så vælger jeg personen til venstre for mig, Ane. Ja, men jeg er jo selvfølgelig rigtig ked af at blive smidt ud af dystens lærerteam. Jeg troede virkelig, at man kunne stole på Morten, men det kunne man åbenbart ikke. Jamen, det er selvfølgelig ærgerligt, at Pernille er røget hjem, men rigtige mænd græder ikke. Men altså, jeg savner altså bare Pernille så meget. Pandoras tog en helt uforventet drejning, da alle lærerne lige pludselig fik sig en overraskelse. Fisø! Hej alle sammen, jeg hedder Johan, og jeg er en lille B's nye historielærer. For mig betyder det helt klart mest, da eleverne har det godt i skolen, og de lærer noget, så må karakteren komme som anden prioritet. Med Johans store kærlighed for Tyskland og hans store kendskab til spillet, var han allerede selvsikker på en mulighed for at komme langt. Han var bare nødt til at kende sine informationer under Pandoras. Rev. Der er Pandoras. Oh, fuck. Oh, great. Yeah. Mikkel, do you think you're a little dirty? Yes. I dag skal vi have om kvindens underliv. Også kendt som skeden, fissen, fjappen, kanten, grøften, klitten og ikke mindst slamfissen. Nej, det synes jeg ikke. Jeg føler alle undervisninger passende. Signe, føler du selv, du har en kort lund? Hej, musebørn! I dag har vi om social arv. Jeg elsker jer ved, at I er så engagerede. Altså Signe, jeg tænker på en ting. For eksempel, jeg kommer over fra byen, ikke også? Bryder jeg så den sociale arv ved at flytte tilbage til Gentofte, og så derefter tjene en hel masse penge i forhold til min far, som i virkeligheden bare skolelærer, derfor ikke har en særlig høj indkomst i forhold til mange andre ude i Gentofte. På sin vis har du ret, men hvis du kigger på din fars indkomst... Men Signe, hvis alle bryder den sociale arv, bliver der bare skabt inflation. Ja. Nej, men det kommer alt på, at den bliver brudt negativt. Ja, det er positiv sociale arv. Hvis alle bryder den sociale arv positivt. Hvis alle bryder den negative sociale arv. Nej, bare positiv social arv. Nej, hvis alle bruger den positive negative social arv, så bliver det skabt deflation. Øv, hvor er det typisk B'erne, hvis ikke snart tirsdag hænder i morgen. Signe, vi diskuterer bare emnet, det har vi lov til. Det hele er relevant. Øv! Nej, jeg elsker min musvand. Morten, synes du selv, dine jokes er dårlige? Altså, A i anden plus B i anden er lige nu C i anden. Det er altså Pythagoras læresætning.
Der er lidt en sløj stemning i klassen. Det kunne være, at vi lige skulle peppe stemningen op med en lille fysikjoke. Hvordan lyder det, når grundstof 35 kører bil? Brum, brum. Yikes. Tough crowd. Ja, det er så nu, vi skal grine. Grin, Libby! Det er jeg sådan set overhovedet ikke enig i. Det er bare ikke alle, som har en lige så intellektuel humor som mig. Sebastian, synes du selv, du taler for meget? Hej 9.B. I dag der skal vi have om civil religion. Selv kan man egentlig ikke godt sige, at dronningens nytårstale er sådan en civil religion. Nu skal du høre her, min ven. Altså, det er jo sådan med dronningens nytårstale, at man kan koble lidt sammen med civil. Ja, og nu kan jeg ikke huske det spørgsmål, Jen, men det er derfor, at Jürgen Habermas hedder en stor filosof inden for etik og moral. Nej, det synes jeg egentlig ikke. Altså, man kan sammenligne lidt med det, Sokrates engang sagde, at det eneste, jeg ved, det er, at jeg intet ved, og derfor synes jeg også, at... Ene, hvad mener du om dit forhold til eleverne? Hvad så, dreng? Er klar til at aflevere? Altså, jeg tænkte på, kan vi ikke lige få lidt ekstra tid? Vi er sådan lidt til fest her i weekenden, og jeg kan godt lige bruge en dag ekstra. Bliver det stramt med at få lidt et godt produkt, måske? Altså, principielt kan jeg godt nå det, dreng. Dengang jeg boede i Jylland, der gik jeg både til fester og lavede lektier, og mit snit, det var højt. Godt, dreng. 10,4. Altså, jeg vil hellere se mine elever som mine venner, end som mine elever. Malene, føler du dig knyttet til dine elever? Hello! Hello, Malene. Hello, Michael. Malene, my name is Mikhail. Oh, I can't say that. I'll just call you Mikhail. Frida, Musti, Peter, Louis. Of course, I have a great relationship with my students. Right, Mabel? Yeah,